I denne video vil vi demonstrere, hvordan man opretter sig selv som bruger, så man kan indtaste kirkebøger og senere hen også folketællinger. Fra hovedmenuen vælger man bruger og opret brugerkonto. Så skal der indtastes et navn og en e-mailadresse. Den skal gentages, så vi er sikre på, at e-mailen ikke lander ud i cyberspace. Så trykker man send. Det der sker nu, det er, at der bliver sendt en e-mail til jer, så man kan aktivere ens konto. Lad os se, om der er kommet noget. Den kom der. Det næste, man skal gøre, er at trykke på det link, vi har sendt for at aktivere kontoen. Så er vi næsten klar. Vi kan gå over til login-siden og tjekke, om e-mail nummer 2 er kommet. Den kom der. I den e-mail finder man et password. Det copy-paster jeg lige, eller copy, som det hedder. Klippe klistre hedder det vist på dansk. Læg mærke til, at ens brugernavn er den e-mail, I har indtastet. Så jeg putter min e-mail ind. Og jeg putter det password ind, som er blevet sendt. Det er ikke en god idé at huske det lige i øjeblikket, for vi skal have det ændret. Så når vi logger ind her, igen put det i password ind, som vi har tilsendt, og vælg et nyt, som I kan huske. Skulle I glemme det, så er muligheden der for at få det tilsendt. Det her er brugersiden, man kommer ind på som det første. I løbet af meget kort tid vil vi sætte nogle forskellige oplysninger op, om hvor meget man har indtastet osv. Det afholder jeg ikke fra at kan gå i gang med at indtaste kirkebøger. Så god fornøjelse.